Og i dag skal vi fortælle jer en lille historie om, og jeg tror, vi kan lære noget. Vi kan, til sidst skal vi fortælle jer om, hvad I lærer. Hvad I burde lære. Så nu går vi i gang. Men hun har mange timer. Ja. Men det er så hvad det, men det er mange nu skal jeg ud af værk. Hej. Ja. Hej. Vil du gerne løbe en hel runde? Nej. Hvorfor ikke? Det er lidt kedeligt. Jeg tror, der er lidt. Hvad skal du? Ja. Jeg skal spise noget kød. Det er sødt. Kom så. Jeg skal. Og så var det her. Hvorfor er du så svær at flytte dig? Det er fordi jeg kan. Nu skal jeg se. Men bliver stærk af det. Ved du hvad? Jeg giver op. Jeg prøver så mange gange. Så skal du løbe der og så tilbage. Jeg død. Jeg har prøvet så mange gange at få dig til action, og du gør det selv. Tak. Det var sådan lidt frem. Og så skal jeg ud. Og så går jeg sådan her. Må se her. Og så skal jeg op. Jeg kommer op først. Hvad så? Så hvis I vidste ikke, hvad I lærer det, I skal ikke, når I prøver, hvis I spørger nogen før, ja, I skal, så kan jeg ud og spise slik. Nej. Så skal vi ikke, så siger de nej, så prøv at finde nogle andre, i stedet for at tvinge dem. Det synes de ikke er så rart. Og så til sidst, okay, det her nok. Og så gør de det, men de gider faktisk ikke at gøre. Så det, du spørger dem en gang, hvis de siger nej, så er det nej, okay? Så, bye bye! Og Ha' en god dag. farvel!